anden, tredje klasse, der blev jeg sat over i en skammekrog, fordi jeg ikke kunne finde ud af at regne. Men så pludselig, da jeg fandt ud af, at man kunne implementere det på en maskine, så tændte det et eller andet i mig. Jeg kunne eksperimentere, jeg kunne få feedback. Så fandt jeg ud af sidenhen, at matematikken er meget mere end det. Den eksisterer på et abstrakt niveau og har eksisteret gennem århundreder. Så det er ikke kun et spørgsmål om at sætte sig ned og skrive kode på en maskine. Det er også et spørgsmål om at tænke. Jeg hedder Niels Lauritsen, jeg er lektor i matematik, og jeg brænder for fusionen mellem computer og matematik. Neuralt netværk, det er sådan klassisk set en matematisk model af hjernen, så man implementerer hjernen på en maskine, og det er så det, der er løbet totalt løbsk og gået amok inden for de sidste 15-20 år, hvor man faktisk har fået det til at virke. Matematikken i machine learning, som bruges i dag, den er 300 år gammel. Og den ændrer sig ikke, og min hjerne, den har ikke ændret sig de sidste mange, mange år. Så vi er nødt til at bygge på langtidsholdbare principper, når vi skal undervise i et supermoderne fag som data science. Og det er derfor, matematik er så vigtig en del af det. Man må ikke få det til at virke, før man havde moderne PC'er med grafikkort, der var meget kraftfulde. Så inden for de sidste 25 år, der er det virkelig kommet til at virke. Og det er så det, man kan mærke i dag, når man bruger sin smartphone og kan genkende objekter på billeder og talegenkendelse, undertekstning osv. osv. Matematikken bygger på beviser. Og i machine learning, der kan man ikke bevise, hvorfor tingene virker. Man har en uhyggeligt kompliceret algoritme, en funktion, der er skruet sammen af en masse tal, og man ved ikke, hvorfor det virker. Så det er noget af det, som datavidenskab står overfor. Altså, når jeg ikke underviser, må jeg med skam melde. I min begrænsede tid, der kan jeg godt lide at se fjernsyn. Det er lidt pinligt, og jeg ser meget YouTube og har et premium abonnement for at undgå reklamerne. De er ret faglige, så jeg er lidt af en nørd, det er jeg.